Velkommen tilbage. Nu er den færdig. Den er ikke færdig, desværre. Nå. No. Den var færdig. Så kan vi lige... Nu har vi kun hvide her spanden. Her spanden. Og så har vi en masse hvide håndklæder. Ja, en masse. Mega. Ret tilfredsstillende, der er lys. Ja, det kan man se. Så kan man se, har jeg nok vasketøj. Hvor er mit vasketøj? Jeg kan ikke se det. Nå, der er det. I tørre tumbler. Vi ser, om Mickey han er blevet... Mickey! Alt det er Mickey Mouse tøj. Ja, og hvis I har set en kanal... Hvad hedder min anden kanal nu? Lian Washington. Nej, det her det er jo Lian Washington. Nå, din anden kanal. Nå, du vil simpelthen lige reklamere for din anden kanal. Ja, au. Som hedder... Au. Ja, hvad hedder den egentlig? Det ved jeg egentlig ikke. Det er noget med gamle dage. Er det ikke sådan... gammeldags film eller et eller andet? Ja, men hvad hedder den? Vi slukker lige den her et øjeblik.